Og jeg hedder Pernille, og vi sidder på SAS Hotellet i hjertet af København. Et af de bygningsværker, som jeg holder allermest af, når jeg kigger over, ud over den københavnske skyline, så er det faktisk det hus, der fanger min opmærksomhed, og det har det altid været. Denne smukke bygning. Det første højhus i København, der kom. Med den magiske udsigt. Over denne skønne by. Om grunden til, at jeg godt kan lide huset, det er jo selvfølgelig fordi, at i vores flade Danmark med bygninger, der ikke må være mere end 5 etager højt, så lige pludselig så kommer Arne Jacobsen og får lov til i 58 at bygge den her vidunderlige bygning. Selvfølgelig inspireret af New York, hvor der selvfølgelig er høje huse over det hele. Men jeg synes, det viser noget om et menneske, der ligesom har turde tænke tanker ind i himlen. Og jeg elsker at komme her. Det har jeg altid gjort. Især op i restauranten. Det er en, som i dag hedder Alberto K., som var opkaldt efter den første direktør, der var her på hotellet, som havde et stærkt samspil med den gode Arne. Kappenberger. Nu befinder vi os i Sweden, faktisk hvor den nuværende direktør, Roy L. Kappenberger, er vokset op. Det vil sige så, Alberto Kappenberger har boet her, da han bestyrede hotellet. Og det er klart, det er blevet moderniseret, tror jeg, sikkert i 80'erne eller sådan noget, men der er jo stadigvæk ægget her, som den gode Arne, han designede. Jeg tager til Børn Kogle. Det her rum, der har siddet mange store personligheder, det kan man jo ikke godt forstå, man godt gider at sidde og holde her et møde. Jeg gad også godt holde møder herinde, hvis jeg havde penge til at betale sådan en gang om ugen. Og få lov til at sidde her. Lige at holde et lille pladselskabsmøde. Og tænk på Kissinger, han måske har stået og tisset her, og så lige fået et lille vy ud over Carlsberg og Valby-siloen. Hvad er der ellers her? Så kigger man over på Scandic-hotellet, ikke? Det er jo lidt en skandale i forhold til det, vi står i her. Men det, der er så vanvittigt ved den her bygning, som den også altid får ros for, det er, at når man kigger ind på SAS Hotellet, at så falder det på mange måder i ét med himlen på mange dage. Altså når man kigger op i himlen, så skæmmer det her hotel ikke. Når man kigger op på himlen, så ligesom om det falder i ét. Også med den måde, man havde vinduerne på. Jeg synes, der har den gode Arne virkelig formået at skabe et hus, som passer til himlen.